Mit navn er Thomas, jeg er 43 år gammel, og jeg er uddannet kemiingeniør. Jeg valgte coachuddannelsen, fordi jeg har været på Life Navigator-uddannelsen med Helle Skovby, og det var simpelthen en omvendelse for mig, og jeg vidste bare, at jeg skulle noget mere med Helle. I coachuddannelsen ligger der en masse værktøjer til at kommunikere kraftfuldt med mennesker omkring en. Og det er jo virkelig noget, som kommer til gode på en arbejdsplads, hvor det meste faktisk handler om samarbejde. Jeg synes, undervisningen på coachuddannelsen er rigtig god. Det faglige niveau er højt, og jeg kan rigtig godt lide den måde, det bliver undervist på. Det er meget praktisk, meget med øvelser, og så også med noget teori. Man skal lære sig selv rigtig meget at kende for at bidrage. Så det betyder, at de første samtaler, man har, er relativt svære, men udbyttet er også desto større. Og i og med, at uddannelsen indeholder ret mange coaching-sessioner, ikke kun hvor jeg bliver coachet, men også hvor jeg coacher andre, så ender man ud et sted, hvor man faktisk bliver rimelig dygtig til det, man gør. Jeg vil sige, en aha-oplevelse, jeg har haft, er, hvor meget man som menneske selv bringer ind i en coach-situation. Og det er meget tydeligt, at den type, man er med de begrænsninger og overbevisninger, man har, når man træder ind og coacher andre, så er det en barriere, som skal brydes ned. Og hvor meget man egentlig bringer sig selv ind i den samtale, hvis man ikke er øvet, hvis man ikke er professionel. Det var en øjenåbner for mig. Jeg vil anbefale coachuddannelsen til alle, der ønsker at kende dem selv bedre. Brug det som et værktøj til personligt lederskab og til selvudvikling.